Hej sammen, griser, og velkommen tilbage til en Minecraft tutorial. Og i dag skal jeg vise jer, hvordan kan bygge det her Medieval Tårn i Minecraft. Og det er så mit Medieval Tårn version 3. Og jeg kan lige flyve rundt om det, for lige at vise jer, hvordan det sådan ser ud. Og så op i toppen her. Så ja, yeah. lad os gå i gang med at bygge. Okay, så lad os prøve at bygge et tårn med ind til det her det er her ved siden af, så det vi starter med at gøre, det er, at vi tager Stone bricks, og vi tager og sætter 3 her. Så går vi hen, så der kommer til at være 2 her og 2 her, 3 her, 2 her, 2 her, 3 her, 2, 2, 3, 2 og 2. Så vi flad, sådan flader sig en cirkel, og den cirkel skal vi så gøre 2 blok høj. Derefter tager vi så fat i Stone bricks deres og her i hver side, så sætter vi en her, en her og to her. Og det gør vi også her, så det 1 2 og 1. 1 2 og 1. 1 2 og 1. Og så tager vi så faktisk stone brick slips og sætter 3 her. Sætter tre her. Sætter tre her. Og sætter tre her. Det vi så kan at derefter er at vi tager fat i stone brick stars, og vi sætter to her. nej, jo, jo. Øh, to her. Og den her sletter vi og laver om til en stær. Eller, så sætter du bare stærs her. Stærs her. Stærs her. Slet den her. Så stærs her. Stærs. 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 Slet den her. Stærs. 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 Og så videre. Derefter går vi så lige herind og tager fat i bricks. Og så køber vi så lige stone bricks her og fylder det her det her, det her, det her ud, så så vi sådan forlad den første etage. Derefter tager vi så fat i cobblestone, og vi gør nogenlunde det samme som vi gjorde her nede i starten. Så her, der sætter vi så nej, du er ikke der. Her sætter vi tre og her sætter vi en og så laver vi sådan en sådan form for L, og så går vi tre hen her. Laver det L. Tre hen. Laver sådan et L. Tre hen. Og laver et L. Så så skulle det gerne se sådan her ud overfra. Det vi så gør derefter er, at vi tager og gør alle de her koblestående, den her cirkel her. Så tager vi og gør det hele tre eller en blok højere på nær lige de her i lige dem her. Her sætter vi en koblestående stær. Derefter tager vi så fat i kobbelstuen igen. Og de to her, herude i kanten her, dem gør vi 8 blok højere. Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, og så op til 8. Den her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Øh, det her, den øh, piller vi ikke ved. Ellers så kører de her to her, og de to her, op, så, der, så det kommer til at være 8 blok højere. Derefter tager vi så fat i stone og sætter to her og to her og så videre. Derefter tager vi så fat i cobblestone og så går vi herind og laver vores næste etage. Så vi fylder alt det her ud her og det gør så der kommer til at være to blok her, så man lige kan være inde i det her, den her etage her. Derefter skal vi så til at lave de her vinduer, som I kan se her. Og den måde vi gør det på, er at vi tager fat i Stone stairs, og vi sætter en her, en her. Og så går vi op, så der kommer til at være, så den opsat her, så der kommer til at være to blok mellemrum mellem den her opsatte stairs, og den her normalt placerede Stars. Sådan her. Og, og, sådan der. Det er også godt vise vise nu, det er, at vi så også skal have Stone Bricks, og vi sætter vi dem sådan her, så fylder de her hul ud her, på nær lige to her, der skal vi lige have plads til et vindue. Og det er sådan, vi gør det. Så det gør vi jo lige på de andre fire steder. steder. Og når det er så gjort, så tager vi så fat i cobblestone og sætter oven på de her, de her upside vi lige sat her, sådan her. Og det vi så gør nu, det er at vi tager fat i cobblestone igen, og sætter to her. Udover de her, de her cobblestones, vi lige satte. Og så tager vi så fat i cobblestone, og sætter tre oven på de her upside down stats. Når vi så har gjort det, så tager vi så derfor fat i stone og vi sætter en stone en længere op så den kommer faktisk kommer til at stå her. Og vi putter en upside down stairs på sådan her bagved. Og så tager vi så fat i stone bricks, nej cobblestone jeg, og også bare fylder det her ud, så den kommer til at være, være lige heroppe. Og det skal vi faktisk også gøre heroppe, eller det kan vi også gøre, det kommer til at være nemmest. Så det er i hvert fald det vi gør, så vi gør lige sådan her. Jeg kan lige vise jer det en gang til, hvis I ikke lige fik fat i det. Det var at vi tager stone stairs, upside down, sætter en her, altså en ovenover den her, og så en tilbage for den her. Så det kommer til sådan her Og så to cobblestone blocks her. Okay, når det er så gjort, så tager vi derfor fat i stone brick stairs. Og vi sætter en her, og en her, og en her, og en her. Og på den her side tager vi også en stairs her, to her en, her, en her, en her, to her, en her, en her, to her, og en her. Derefter tager vi fat i Stonebricks Labs, så en her, så er der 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 en her, en her, og så tager vi så fat i flere, og nu skal vi lige være helt sikre, jo vi skal ikke have en her, vi skal ikke have en her, det skal vi ikke have, til igen så laver vi lige en, et ekstra lag her på, og det tager vi en her, her, her og her, her, sådan her, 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 her og her. Så det rent faktisk kommer til at se sådan her ud. Nå, det er helt. Og lige det her stykke her. Sådan her. Så det kommer til at se sådan her ud op fra. En ting vi også kan gøre her, det er at vi tager stone bricks. Og det vi gør, at vi sletter den her. Laver en stone brick øh, blok på. Og så går en længere ned. Og det samme den her. sæt den her, og så går to. Sæt den her, så det går to. Og grunden til at vi gør det det er, at vi vil ikke have det her, øh, du ved, det her, den her række med, den her, den her række med, øh, med koldstum, øh, på, altså textures, det, dem de vil vi gerne have sådan til at gå lidt op og ned af. Vi vil ikke, vi vil ikke have det til sådan helt plan, for det kommer ikke til at se særlig pænt ud. Så det vælger vi ikke at gøre. Og derefter tager vi så fat i stone bricks igen, og så kører vi så et lag, ligesom her ovenpå, på øh, to blok højere, sådan her, to blok højere, to blok højere, det gør vi faktisk også selv her, så der tager vi bare fat og bare putter en på her, og vi tager fat i Stonebrick deres og putter en på her. Men ellers så fortsætter vi bare to højre, to højre, to højre osv. Derefter tager vi så fat i Stonebricks, sætter to her, og to her, to her, og to her, og så tager vi fat i Stone Brick Stairs, sætter en her, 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 her og her her, her, her og her, og vi tager en slap putter på her, og her. Okay, det vi så gøre nu, det er at vi tager fat i stone brick Stairs, og sætter en op til her, her, her og her, og en op til her. Det gør vi jo lige herovre på den her side også. Op her, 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 her og her. Og vi skal lige have en stone brick slab her, og her, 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 og her, og her, og her, og her, og her. Og her. Sådan. Det vi så gør nu, det er vi tager fat i Stone Stars. Nej, lidt Stone Brick Blocks, ja. Så kører vi tre hen her. Nej, vi kører faktisk fem hen. Og så kører vi sådan langs her. Zigzag. Sådan der. Og så kører vi så hen, så kommer det til at være fem på række her. Og så kører vi så zigzag igen. Og så kører vi hen igen, så der kommer det til at være fem på række. Og zigzag igen. kører hen, så der kommer til at være 5. Og sidste zigzag. Sådan. Og se sådan her ud. Og du skal også gerne se sådan her ud opfra. Okay. Det vi så godt gør nu, det er vi tager fat i Oak oh Planks. Og så fylder vi lige det her, det her ud her, sådan det øverste her. Så vi kommer til at få det her, den her, det her top, altså top på tårnet. Altså selve her det vi så gøre nu, det er at vi tager fat i stone bricks, og vi sætter sådan tre her. Vi sætter tre her, og det er selvfølgelig med en blok mellemrum. Vi sætter tre her, og tre her. Det vi så gøre nu, det er at vi sætter to her. Nej, undskyld, vi sætter, vi sætter her. Så vi sætter en stærs her, og en stærs her. Stærs her, og en stærs her. Oh! Nej, det er også, det, den her i midten her, den skal være en størrelse. skal nu sådan her. Sådan her. Så de er stars her, stars her, størrelse der, og her, og her. Og så er fat i Stormbricks Labs, og så der her, og her. Og her, og her. Her, og her. Her, her. her, her og her, og her. Altså her. her imellem her. Okay, og så skulle det hele gerne se sådan her ud. Der er dog en ting, jeg, rigt jeg ikke rigtig kan lide, det er, at, at øh, det er sådan den måde, at øh, det her er, Oakwood oh og de her Stonebricks, de er sådan sammen. Så det, jeg har tænkt mig at gøre nu her, det er sådan at, at give det nogle flere detaljer. Så det, vi gør, det er, at vi sletter dem her og laver dem til Stonebricks. Dem her. Oops. Øh, sådan der. Så, de her om til Stonebricks. Og dem her om til Stonebricks dem her om til stone bricks. Og så kører vi så så køber vi så en her, så vi får sådan en zigzag af stone bricks her. Og det gør sådan at uh, det er sådan jeg kan, jeg kan, jeg kan bedst lide det sådan her. Og der kommer sådan en lille kant her ud til siden her. Sådan her. Det kan jeg bedre lide. Så det skulle jeg gerne se sådan her ud op fra. Okay. Så er vi faktisk snart færdige med selve tårnet. En ting lige gøre, hvis vi lige kan gøre. Vi skal lige gå tilbage her til det er, at vi tager lige noget light grey stained glass planes. Eller, som altid siger, når jeg tager dem her, brug noget texture pack, hvor det, det, her ikke ser særlig pænt ud, så tager du bare og bruger et andet slags glass plane, som der passer bedst til din smag. Men ellers, hvis du bruger det her texture pack, så synes jeg, du skal bruge det her. Ellers, så sætter du den bare sådan her ned i de her huller, vi lavede. Okay. Jeg vil lige clear inventory. Så tager vi der fat i torch, så det sådan bliver lyst op om natten også. Og så sætter vi dem så her om på de her hele stone brick blocks, og det er jo kun de her. Sådan her. Og vi kan også lige lave et lille hul her, og lige gå ind, ind i her, og sætte nogle her. Som så også sådan, ser, ser sådan lidt lyst ud om natten også. Ellers, så tager vi derefter fat i Stonebricks og stone brick slabs. Og det vi gør, er at vi sætter en her i midten, og slabs rundt om. Så tager vi fat i en fence, og sætter 9 findes ovenpå på hinanden. Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så tager vi en slap ovenpå, altså åbent slap. Hov. Sådan der. Når vi så kommer til selve fladet, så tager vi fat i uld, sætter en her, rød uld, blå uld, rød uld, nej, grå uld sætter vi så her, og rød uld under neden så vi så fat i blå uld, sådan her, og hvid uld her. Så tager vi så fat i rød uld igen, så en her, og blå uld her, grå uld her, hvid uld her, rød uld her, og blå uld her, blå uld her og grå uld, sådan her. Og det vi også lige kan gøre, det er at den her, og så putte den, put den på her, i stedet for. Sådan anden, så skulle vi gerne være sådan, det ser ud. Måske ikke helt præcis, men Ja, det ser fint ud. Det ligner en pæn flag. Så nu tænker jeg nok, okay, hvordan kommer vi så ind i det her tårn her? Øhm, jo, vi laver lige en, en cobblestone, Nej, en bricks, der er så her, som kan gå op her. Så det vi gør, det er, vi sletter de her to her. Sådan her. Og det vi så gør bagefter, det er, at vi tager og lige sletter dem her. Fordi jeg kommer vist til at gøre noget forkert her. Og det vi så gør her, det er, at vi faktisk lige sletter det her stykke her. Jeg mener, jeg godt, jeg mener at vi fik lavet sådan et, sådan et tag her, men det gør vi faktisk ikke. Vi, vi laver dem lige en, um, en tak under neden her, okay? Så vi kører lige sådan her, hele rundt her. Det er så kun, at der kommer til at være en blok mellem mellem selve græsset og så det her, det her, det første etage her. Sådan. Og så kan vi lige tage en dør på det her. Jeg tager normalt altid dark oak dør, for det her det kan jeg bedst lide, det er et her. Sådan. Og det jeg bare foreslår, du gør, hvis du gerne vil gå op og ned, det er, at vi bare tager en sådan en pæl her. Nu, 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 ved jeg ikke, nu vil jeg ikke gå så meget, så meget ind i selve indretningen her. Åh, oh, nu kan vi se. Fuck noget op her. Det er ikke så godt. Men jeg vil at jeg bare lave en pæl her, der går hele vejen op her. Og så kan vi bare tage en, sådan en, en ladder, så det, det er, som, som kan komme op her. Men ellers, jeg gider ikke indrette tårnet, for det, det tror jeg, jeg vil lave op til dig. For der er mange ud, man kan indrette det her tårn på. Men ellers, yep. Det er jo vist den her tutorial. Så jeg håber, at I, du kunne bruge den til noget. Hvis du kunne, så bare like, subscribe og kommentere. Det vil med rigtig meget. Og jeg vil en rigtig stor pris på det. Så ja, vi ses bare i næste video. Kan ja, I det godt. Hej hej.